Hej alle sammen, og velkommen til den her video. I dag der er jeg på legepladsen med Magnus og Mia. Min pen. Der har man Line på ham. Hun er pen. Altså hophunden, den er så flad, man kan ikke engang man kan ikke engang hoppe her på. Prøv at hoppe så højt du kan på den. Okay. Mere på at hoppe så højt du kan på den. Man kan ikke hoppe seriøst. Fuck, det er svært. Hvis det er min pipi. Er det gas? Hvis I Magnus pipi. Og alle sammen selvfølgelig Vejle er bedst jo. Pipi! Så hopper hun er meget Meget flad. Meget flad, ja. Se. Der er to. Hej Line! Det er Line. Altså Line Camping. Line Camping. Ja, Line Henriksen. Ja. Hej Line. Hej Line. Hej farmor. Camping. Hej Line. Prøv at se den helt flad. Man kan ikke hoppe. Ja, det er ikke engang. Men hallo Line. Hallo. Hvem er inde? Hej Mere, jeg filmer dig lige nu. Hvem er inde lige nu? Du kan lige se. I dag skal vi lave noget sjovt. Og Line stadig derinde. Jeg tror det. Jeg ved ikke, hvem der er inde. Jeg kan ikke gå op mere nu. Det er der, jeg kigger, hvem der er inde. Det er sjovt det her. Hvem er inde? Jeg tror, det er Line. Nej, jeg går live med min farmor. XD. Så min farmor er med på det. Hallo, den der er Det er inde. min farmor derinde. Må jeg se? Hej farmor. Hej hans farmor. Hans. Hej hans farmor. Hej hans farmor. Men vi kan jo ikke hendes navn. Ikke? Fuck, der er Magnus. Ej, prøv lige at give dig stemmen. Magnus, nu prøver jeg at kaste min telefon. Jeg prøver at kaste min telefon, den der var. Den var lige, at jeg kunne. Er I klar? 3, 2, 1. Jeg kaster jer lige, så jeg drejer jer, imens jeg kaster jer. Det burde se sygt ud, det der. Hvad laver du? Her gik lige med rækker til. Sygt mere. Magnus, prøv at se, hvad hun gør. Kig lige. Han må lave mad, farmor. Skriv lige i kommentaren, ja. Kan du ikke lige til mor? Det må være mere. Det tror det synes der. Fuck af. Mere, chill. Det handler bare om at komme væk fra det der møgunge der. Det kan bare, jeg stakker hende, men altså. Men hun kan fandme også være syg i hovedet. Magnus, hjælp mig. Magnus snakker bare om min farmor. Fuck dig med. Nu er du aggressiv. Helt ud i kanten. Hun kan ikke gøre noget. Ej. Hop, hun er næsten død. XD. kigger. Nå, det er Magnus 2024.
Jeg sidder ligesom mine forældre. Ej, også til Linnea. Har du overhovedet sendt den til Shady til dem? Jeg skal aldrig gøre det igen. Jeg var sendt den til Shady. Hvor er Shady? Der. Send. Så. Det kan være, han ikke ser det. Nej. Han er Magnus. Er I klar? Er I klar? Magnus, du ser her. Tror du ikke, det kommer til at se sygt ud? For helvede. Magnus, jeg tror, det ser sygt ud. Er du klar? Jeg tror, det er flækket en skærm. Jeg spinner jer rundt, imens jeg kaster jer op i luften. Er I klar? Ja! XD. Jeg tror med, jeg kaster den her op. Jeg håber, hvor der var luft på. Jeg tror med. Sorry. Vil du prøve? Ja! Pas på, Magnus. Mere, hun får lov til kasten. Magnus, vil du se, hvordan man spænder i luften? Magnus, vil du se, hvordan man spænder den i luften? Se, hvad de laver. Se, hvad de laver derovre. Prøv at se her. Jeg drejer den rundt op i luften. Altså, vi har ikke så meget at lave, altså. Så I må please ikke have. Ja. Hvem er det, du snakker med, Frederik? Hvem tror du? Dem, der subscriber. Det var rigtig fedt, hvis I subscriber. Min ryg. Ej, nu går det jo mere ondt, når I er her. Ja. Jeg sender lige Men hvis du ikke har, der er cross, altså vi skal komme ind. hvis ikke du har subscribet, hvad venter du så på? Ej, mere. Hop der lige ned og subscribe. Og hvis I kan høre noget om baggrunden, så det er ikke syge ud. Mere, hvad er det, man skal have på kanalen? Subscribe. Rosebanen. Subscribe. Rosebanen! Næste! Mere, hvad er det, man skal have på kanalen? Subscribe. I skal subscribe. Ham der ligger nede og knalder. Subscribe. Shut the Hormand. Ja, han hedder på YouTube hedder han Frederik Hovmand eller Frederik Gaming. Au. Gamer. Hvis I kan følge mig på Instagram, så gør det. Show us a white foot queen. Er I klar? Nej. Jeg kommer mig over i. Ja. Magnus. Se du med YouTube med jer? Ej. Hold da munden. Mia, er du en baby? Mia, er du baby? Mia, Mia, ved du hvad, du blev populær både på Snapchat. Mia, du blev populær både på YouTube, på Snapchat og på Insta. Den der video derovre på Snapchat, der blev du populær. Lad være, der må være. Gå væk. Au. Mia, du slog mit bæk. Du niver mig. Så må være. Hvad laver du? Frederik, du tager over. Okay, mere du tager over. Nej, den blev slukket. Nå. Jeg er stadig igen. Jeg er inde igen. Nej, det er Er I ikke. klar? 3, 2, 1. Nej, det tror jeg ikke. Au, for satan. Husk at subscribe. Vi ses.